God aften og velkommen. Ja, den store Danmarksindsamling nærmer sig jo. Og Vostrup Efterskole vil give sit bidrag til den, og det bliver et kæmpe show. Ja, og det løber som sagt med stablen den 14. januar kl. 17:30. Men vi har allerede nu været ude på stedet og kigget lidt på det. Der har vi vores to reporter ude, Christian Bertelsen og Anne Schrøder. Vi står herude foran Vostrup Efterskole, hvor det jo her, at det store show løber af stablen. Ja, og vi har hørt, at der er godt gang i forberedelserne derinde, så skal vi ikke bare gå ind og kigge på sagerne? Ja, og vi står her i foyeren med to elever fra Vostrup Efterskole, Peter og Mathias. Og ja, Peter, hvad er det for noget, der skal ske her på skolen den 14. januar? Jamen det, der skal ske, det er, at Vostrup Efterskole laver et show for forældre og venner og naboer, hvor forældrene kan komme og give nogle penge til Afrika-indsamling, og så samtidig få noget ud af det, altså ved at få noget at spise og se noget underholdning. Jamen, hvordan går det så med forberedelserne? Skrider I fremad? Jamen, det skrider sig fremad. Vi har fået fordelt alle de forskellige opgaver, der skal laves op til det her, og alt det underholdning, der skal laves, det arbejder alle i grupper rigtig hårdt på. Så ja, jeg vil sige, det skrider fremad, og vi bliver helt klar til den 14. Ja, tak til Christian og Anne, og ja, nu håber jeg egentlig bare, at du giver dit bidrag til Danmarks Indsamling. Farvel. Farvel.